Start september udkommer min nye rejsedigtsamling Morgen arbejder på en ny sol. Det her det er digtet af Hotel Phoenix, værelse 1031, København. Slåbrok og slippers, lænestol og skrift, kirkeklokker og sirener, hæftig aktivitet i baggården, personaleelevatoren dunker dybt, stuepige og stikvogn ind af det åbne vindue, smal sprække af lys glider gennem værelset, baserer de tunge gardiner, lægger sig doven til rette på gulvtæppet foran. Minibaren.